tåget, lidt støvregn og 12 grader på Kastrup Arena i Nexø i hvid. Bluset fra videre smør med kæmpe chance til centerforwarden Mark. Lidt efter 9 minutter, så er der spillet 12 minutter. Stefansen med frispark på overliggeren. Tranberg fra Hindby Bornholm åbner til sin spillende cheftræner Lasse Holmgaard. Bandet spil med Claus Jespersen. Lasse Holmgaard bliver væltet der, men når lige at få afsluttet, men reelt et straffespark bliver ikke dømt herfra. En anden vinkel, der går lige flæsket på Lasse Holmgaard. OJ på midtbanen, god aflevering frem til Mikkel Sejleren, helt blank. Han bliver taklet derinde af Aske Victor her fra en anden vinkel. Og Dennis Jensen med stor mulighed, med god redning af Lasse Krog. Og 0-0 efter første halvleg. Lasse Krog og company klar til anden halvleg, hvor der er frispark efter bare 2 minutter spil. Ind i feltet, Aske Victor er gået med frem i den dødboldsituation, bringer Ledøje Smør om foran 1-0. De kan komme op på tredjeplads med en sejr i Nexø. Her fra målkameraet. Fremragende billeder der, og kaster sig frem. Aske Victor bringer gæsterne foran 1-0. Så er vi 20 minutter inde i anden halvleg. Indskiftet Benjamin Madsen får en pasning fra Jesper Hansen over i bagrummet af feltet. Martin Andersen, Claus Jespersen og OJ udligner til 1-1 for anden kamp i træk. Scorer den nigerianske midtbanespiller. Her i slow motion, Benjamin Madsen skruet. Mikkel Gram når den ikke. Keeperen hos Ledøje Smør. Martin Andersen kan lægge den tilbage til Claus Jespersen, og OJ klar derinde udligner til 1-1. 38 minutter. Spillet anden halvleg, 7 minutter igen. Benjamin Madsen finder Heino Hansen. OJ og Claudi skyder, men bliver taklet der. Og så bare et par minutter senere, stor chance til Benjamin Madsen. Og kort efter ind i feltet, mister bolden, Claudi. Tæt på derinde. Tumult, men også gentlemanship der. Og så til allersidst, i dommer Selleck side, Claudi bliver kantet, men får ikke noget. Det slutter 1-1.